I fremtiden vil man opleve at kunne klare flere og flere ting via sin computer. For eksempel kan et besøg på skatteforvaltningen allerede nu klares hjemmefra. Hvis du bruger Tag selv-metoden, er der den fordel, at du får skatten hurtigere tilbage. Du skal dog nå at taste inden den 20. februar på adressen www.12skat.dk. I flere år i træk har kommunen lavet et program for børnene i Ishøj Kommune. Claus Helsø er en af hovedpersonerne bag aktiviteterne, og vi skal nu høre, hvad man kan få tiden til at gå med ugen ud. Hvilke arrangementer kan kommunen tilbyde børnene i vinterferien? Ja, for først så vil jeg sige, at vi laver altid aktiviteter for børn i alle ferier, altså det vil sige sommerferien, efterårsferien og vinterferien. Og der er det først og fremmest sommerferien, hvor vi laver meget, mens de øvrige ferier det er mindre. Og mindst er faktisk vinterferien, fordi at, der kan vi ikke være i idrætscenteret, fordi der er en stor boligudstilling. Så vinterferieaktiviteterne det foregår på Gildbroskolen i kantinen og i gymnastiksalen og hallen. Og det foregår som en slags åben hus, hvor børnene kan komme klokken, så vidt jeg husker, halv ni om morgenen, og så være der til halv fire. Og så kan de enten lave idræt i hallen, eller de kan lave forskellige spil og hobbyaktiviteter i kantinen. Og det vil være sådan, at der er selvfølgelig voksne derovre, som er til at tage sig af dem. Men det er ikke et pasningssted, det er et åbent hus arrangement for børnene. Hvad er jeres erfaringer med det? Jamen altså, vores erfaringer generelt er, at der er mange børn, der bruger det. Selvfølgelig mest om sommeren, hvor det er tre uger, hvor der også er ture og sådan noget. Men der kommer også en del børn om vinteren og om efteråret. Så det er en god aktivitet. Det er selvfølgelig ikke et sted, hvor børnene bare skal stå tiden i. Det er et supplement til, hvad de ellers har lyst til at lave, når de nu holder fri og ikke er andre steder hen end i Ishøj her i ferien. Hvis man vil deltage i det her, hvad skal man så gøre? Ja, så skal man bare komme. Det er gratis. Og man skal komme over på Gildbroskolen. Hvis man ikke selv der bor længere væk, så kan man tage linje 127, den holder lige udenfor. Og det er som sagt, ikke koster ikke noget at være med til selve aktiviteten.